2016 tog jeg med det dejligste menneske, jeg kender til Egypten. Vi havde en fantastisk ferie, og det er en ferie, jeg absolut aldrig vil glemme. Det håber jeg heller ikke, du ved. Vi havde med kamera med, og der fik vi taget en masse klip med. Skal vi se, hvad det er blevet til? Get the beat down.